Jeg er hjemmes angel. Hvis I kan se, så er der en monitor, der har sovet her. Angel er en lort. Det var mig, der skadede det. Hvad er det, du har købt? Er det gold? Yes, man. Angel, har du sådan en sak af en slags? Ja. Nå, sådan en neglesaks. Bare sådan til øjenbrynene, fordi mit øjenbryn er meget sådan... Angel, jeg har også en masse andre sange. Okay, må jeg gøre på min playlist? Hvor er Juli 2017 er lige ny. Angel. Skal jeg bare søge efter dig? Ja, lige sådan en masse. Og du er lige der. Jeg bare tager den anden på min playlist. Nummer 2. Og ja. Nej, jeg troede, det var oppe. Har du ikke den der sat? Må jeg låne dit konkurrence bagefter? Konkurrence? Ja, yes, det må du gøre. Du jo lige der. Nej. Jo, den er dårlig. Her, ikke sker. Angel, can we work on you? Please. Eps. Hvad sker der? For Danmark. Det er fucking like. What the fuck? Nej, men helt seriøst. Lige før, ikke? Der var det solskin. Nu er det også vildt koldt. Vis så sej du er. Ja, ja. Jeg tænker bare sådan lidt... Hvor varmt er det egentlig? Kan man ikke tjekke det på telefon? Nu skal vi ind til Angel. Sommer 2017. Sommerferie. Jeg føler ikke, det er sommerferie. Hey du, hvor går vi lige nu? Vi går på Valby-Langgade station. Hvad er Valby-Langgade station? Mener du det? Vi skal forbi mit arbejde. Okay, rigtig voksen og har arbejdet. Hvad siger du ikke klar? Stop lige en gang. Så, kom igen, bare du er min bedste. Jeg ønsker mig den. Det er den nye designer. Like. Ej, jeg ønsker mig alle de her. Light style. Ej, jeg synes det. Yay, vi er kommet. Og vi er... Det var meningen, vi skulle bade, men... Det er lidt koldt, ikke? Det er sådan... Men det er lidt koldt, ja. Det er sådan, det er sådan, nej, ny grød. Okay, så kom solen ind pludselig, så blev det mega varmt. Totally hot. Kan man zoome ind? Mm. 30 minutter uden reklamer. Jeg hader det. Nej, ej, jeg tror, du hoppede i. Oh. Vil du please hoppe i? Nej. Jo, hop i, jeg så sådan der. I'm not hold. Doing it, bitch. Okay, 1, 2, 1. Wow, okay. Det var så lige nogle timer senere. Jeg er voller træt. Hvad er klokken? Den er 8:30. Summer, fuck it. Elsker det, seriøst. Altså overvej lige, hvis det var sådan, det var vinter, så ville du bare være bælmørk. Er det ikke en vildt flot sky? Det synes jeg også. Ja, der sker egentlig ikke så meget. Jeg tror snart, jeg falder i søvn. Eller først vil jeg lige redigere den her video og uploade den. See you. Vi ses måske i morgen. Hey, hey.